Yes, Så, velkommen til. Ja. Så skal der affyres appelsinkanon, det kan I tro. og vi er taget ud i grønne, dejlige omgivelser sådan søndag eftermiddag. Ja, på knallerterne. Så sikkerheden, Den skal altid være i top. den er i top. Yes. Jeg har på forhånd ladt kanonen med en appelsin. Ja. Og vi skal have ladt kammeret med gas. Så jeg sætter klar her, og så skal man lige give det den rette blanding. Det er sådan der. Så. Sådan der. Sådan der. Klar til affyring, Jonas? Klar til affyring. Go! Wum! Yes! Altid også et stykke svældet forsøg. Yes, vi vil lige prøve igen. Ja, vi skal have ordentlig skrald i vores appelsinkanon, så vi kan ramme et sørøverskib, et eventuelt sørøverskib, og vi forestiller os, at der kunne være et nede på den der sø. Så vi har gået klar igen. Sådan. Jeg har ladt kanonen med appelsin, der passer i størrelse. Yes. På med hjelmen. På med sikkerhedsudstyr. Og når man så skal ramme noget, der er så tæt på, så skal vinklen være en del mere stejl. Så vi putter gas i igen. Således. Lader. Lader. Så kan jeg sigte. Så vi skal sigte. Er du klar, Jonas? Vi er klar. Jeg tror, den nu er over søen. Jeg tror, den nu er over. Den røg over. Den røg over. 3, 2, 1.